Nå, nu skal vi jo til at have eksamen her på Canvas, så lige for at give dig et hurtigt sådan resumé om, hvad du kan. Normalt når du tjekker ind på skærmen, så ser det jo sådan her ud. Bare lige for at give dig nogle andre fif omkring med, hvordan du kan få mere plads sådan til at se på dig selv og på sensoren. Vær klar over heroppe i offentlig chat, den kan du fra, den skal vi bruge her til det her. Og samtidig så vil du kunne se det her. Hernede, der vil jeg gøre dig til moderator. Det vil sige, at du kan uploade din egen præstation, hvis ikke du har stemt den. Og det gør man simpelthen ved, at man uploader her. Så gennemser man så, hvordan, ja, hvad det nu er, man skal have op. Så lad os lige sige, at vi tager den der. Den åbner man så. Og så uploader du. Så skal den lige stå og tænke lidt. Og gør den så. Det er fordi den er lidt større. Så kan I se her. Så kan man se den her meget tydeligt. I kan bladre hernede i dem her. I kan også gøre det, hvis I har lyst til at kun at se på en eller ikke se på nogen, så kan I blæse de her billeder op på den her måde. Ikke. Sådan der. Og så escape for at gå tilbage igen. I kan også blæse op for den her, hvis I ikke har lyst til at se på sensoren. Så det er egentlig sådan rimelig basic. Sørg for, at jeres kamera virker, sørg for, at lyden virker, og sørg for, at jeres PowerPoint, hvis I bruger det, eller hvad det nu måtte være, er det noget, vi kan læse. Og det her system, det er sådan lidt specielt, så hvis I laver det, om ikke andet i PDF, så kan det altid læse det. Og ellers PowerPoint, der vil man have et eller andet eksotisk, og Mac-produkter er den sådan generelt set ikke sådan super glad for. Så gør I et eller andet format, som jeg kan finde ud af det. Ja, det er vel egentlig det, vi skal vide om det. Så ja, bare med det.